Fy for satan. Det er en god vagthund, han har. Au, ikke bide. Og stinker i helvedes til. Der er ikke engang nogen ringeklokker herude. Hej. Hej. Det må være dig, der er Søren. Søren Ryge, goddag. Der er der Kenneth. Jeg hedder Kenneth. Hvad vil du? Jeg hedder ikke Kenneth, jeg hedder Kenneth. Kenneth. Kenneth, ja. Det er meget vigtigt. Jamen, jeg har fået at vide, at vi skulle snakke lidt om, hvordan det er at bo på landet og så videre. Ja. Og så hører jeg også, at du har en ret god have. Så det vil jeg godt lige vide lidt om. Hvorfor sidder sådan her? Ja. Det er fordi, ellers så skygger den for solen. Så skal vi så ikke gå ned i mit lysthus? Jo, et lysthus. Jeg har sådan et fint lysthus. Du har også egen sø. Ja da. Det er da meget fedt. Med egne fisk. Du har ikke nogen speedbåd? For det er lidt huleagtigt, ikke? Hvor hyggeligt. Ja, ikke også? Og så har man bål der, hvis man sidder her om aftenen. Vi kan tage lidt cola med. Det har jeg sige, at jeg drikker cola. Det er det? Jeg drikker hver dag et par liter. Kan du se? Skål. Skål. Tak fordi jeg måtte komme. Kæft for at stille. Synes du det? Ja, det synes jeg. Og jeg tager nogle spørgsmål med. Jeg tager spørgsmål med? Ja. Altså, det er jo her, du laver dine tv-programmer, ikke? Men hvor bor du hen i virkeligheden? Oppe i huset. Oppe i huset? Ja, det er mit hus. Nå, okay. Jeg troede bare, det var sådan noget kulisse. Nej. Her har jeg boet i snart 20 år. Det er dit, det hele? Ja, fandme det, ja. Nej, men du ved, ligesom i Hollywood, der er nogle så kulisser op, ikke? ikke? Og så kører I sådan en masse træplanter eller et eller andet. Nej, det er mit. Hvad er din yndlingsvideofilm? Min yndlings... Jeg kan godt lide se gode film. Godfather 1, 2, 3, 4. Hvad for noget? Godfather 1, 2, 3, 4. Dem kan man godt se en gang om året, ikke? Skål! Altså, hvis du skal se video, hvor leger så videofilm henne? Op i Døgneren i Rønne. Stadøjen i Rønne, det er... man kan jo lege videofilm alle steder, også her på landet. Altså, hvad med sådan noget som pizza og sådan noget? Hip-hop i Rønne. Hip-hop? Hip-hop pizza i Rønne, ja. Det her er sgu hip-hop pizza. Hip-hop pizza? Ja. Og jeg har en dreng på 15 år, som selvfølgelig elsker pizza, og en gang imellem så får han en hip-hop pizza for Rønne. Så får vi en hip-hop pizza for Rønne, ja. Hvad er der for en hip-hop pizza? Det er alt det samme, som er på alle andre pizzaer, du ved. Nu er vi jo på det, der bliver kaldt fastlandet. Ja. Der kører vi forbi sådan en masse små byer, ikke? Ja. Der var blandt andet en, der hed Ballebro. Ja. Og en, der hedder Høm. Ja. Den ligger i... Hvad hedder det nederste af Jylland? Ja. Det ved jeg ikke. Ja. Og over på Sjælland var der noget, der hed Bøsserup. Og Snæbum. Og så ved Horsens ligger noget, der hedder Boller. Der er også noget, der hedder Tarm, ikke? Over i Vestjylland. Jo, og Lem. Og Lem. Hvorfor skal det hedde sådan noget underligt noget ude på lige herovre, der ligger en landsby, der hedder Røved. R-Ø-V-E-D. Der skal jeg over bagefter. Og ved hvad? Hver gang jeg kører gennem Røved, så tænker jeg, der vil jeg med ikke bo. Det er Kenneth. Ja, hej. Jeg er i Jylland. Men jeg er over at besøge en, der hedder Søren. Søren Ryge. Ja. Det er rent nok. Du kan selv høre her. Kan du ikke lige sige hej? Du skal bare lige råbe hej. Ja. Hej. Altså før jeg tog herhen, så jeg lige nogle af dine programmer, for ligesom måtte du lige se hvad det var. Du ligger og roder med. Og du bruger ret mange slangord, som jeg aldrig har hørt før. Blandt andet sådan noget som grangivligt. Og grangivligt, det er et gammelt, godt dansk ord, som du bare ikke har hørt før. Jeg har aldrig hørt det før. Jo, jeg har hørt dig sige det. Det betyder jo det samme som helt sikkert, eller... Helt sikkert? Ja. Jamen, helt sikkert kender jeg godt. Ja. Det er sådan, hvis der er en eller anden, der siger noget, som man ved ikke er rigtigt, så siger jeg, helt sikkert. Ja. Det er sådan nogle rørtræer. Ja, kan man godt kalde det. Hvad er det for nogle træer, tror du? Ja, det ligner birketræer. Ja, godt. Der har aldrig været nogen, der har været på rov i din have. Nej. Se mine ævler, er de ikke flotte? Jo. Laver du så æblevin? Nej, du med dit vin og cola. Jeg stiller lige min taske her. Ja. Valmuer, det er jo sådan noget, man laver, hvad er det? Ja, det ved jeg, hvad du vil spørge om. Heroin eller hvad? Opium. Ikke den slags her. Ikke den slags? Nej, overhovedet ikke. Bare roligt. Hvorfor har du dem så? Fordi de... Kan du ikke se, de er pæne? Nu er de så færdige med at blomstre, men det er en fantastisk flot blomst med. Det jeg har herude i haven, ikke? Enten har jeg det, fordi jeg synes, det er pænt, eller smukt, eller et eller andet, ikke? Eller også, fordi det kan spises. Det er de to afgørende grunde til at have noget i sin have. Ja, eller ryges. Ja, det er godt for dig. Der hænger nogle svedige løg. Det er mine marker. Der er dine marker. Ja, nogle af dem. Hvad er det så her? Digitalis? Det hedder dem der. Og så er der... Så IT-blomster.
Hvad er det? For fanden da. Hvad? Det må jeg nok sige, Søren. Se. Ja. Der Det skulle må jeg du nok nok sige, hva'? Ved du hvad? Det vil jeg gerne her med det samme have dementeret på det kraftigste. Er du da tosmand? Jeg blev fyret fra Danmarks Radio. Hvis det her kommer i fjernsyn, dem må du godt tage med hjem igen. Jamen, jeg fatter det ikke. Altså, jeg vil godt... Okay, jeg kan lige så godt sige, at det er mig, der har plantet Ja. det. Men altså, jeg har smidt 3 frø ned i. Ja. Jeg har plantet 3 frø. Ja. Og altså, er der epo i haven eller sådan noget? Nej. Det er jo helt vildt, det her. Hvordan kan de blive så høje på så kort tid? Ja, det fatter jeg Det har været her en halv time eller sådan noget. Ja, det må jeg sige. Du er dygtig. Vil du gerne have med hjem? Det vil jeg meget gerne. Ja. Der er jo i hvert fald for en 700-800 kroner. Kan du hive dem op? Sådan du. Hvordan kan de gro så hurtigt? Jamen, sådan er det. Jeg har fantastisk god jord, ikke? Men altså, jeg blev lige så jeg ryster ved det her, ikke? Altså, som sagt, det er dine. Det er dit ansvar. Værsgo. Ja, men det er meget gerne. Så har jeg taget en lille gave med til dig, som gengæld. Ja, fuglen er det. Det er en lysestage. Nej, det er en tofarvet chilum. Jeg ved ikke, om du kan gå med den i mundvin eller noget. Det må du også gerne beholde. Det må også. Og hvad er det? Papirblad? Nej, det er ristet til. Det har jeg ikke forstand på. Værsgo. Det hedder så ryge. Ja, det gør jeg. Og det ved hvad, jeg har jo min egen gode pibe her. Okay. Må jeg lugte til den? Ja. Og det ved jeg hvad er. Jeg ryger rød Watson. Rød Watson. Og det har jeg gjort i 25 år. Ja. Og jeg har 10 forskellige piber. Men mener du, jeg må få de her? Ja, det må du. Det er godt. Altså, det må jeg nok sige. Ja. Men kan jeg ikke komme over sådan en gang med lige at plante 3 frø? Nej, jeg synes, du skal finde Og så en slå have. græsset? Finde en have lidt tættere på. Vil det ikke være smartere? Jo, men det går ikke så hurtigt. Nej, jeg vil ikke have ham i min have. Som sagt, jeg blev fyret fra Danmarks Radio, hvis det kom frem, når du der tosset med. Altså, det er helt vildt, jeg har aldrig brugt den. Det er ordentligt noget. Kom. Sådan men. Det er måske et pusterør, jeg kunne bruge den. Nå, så det vil du ikke have? Nej, tak. Du vil ikke have nogen gaver, men altså, jeg er virkelig glad for, at jeg måtte få de her. Ja, det må du. Jeg tror lige, de kan være på knallerne.